Det kan man se der. Ligesom kan fornemme den der lyse hjerte. Okay. Lytterne var ude på deres tilbage gåtur. Jeg giver nu mikrofonen til jer. Nu var det gode råd, men fordi de var døde. Den er levende. Men der er en tilbage. Den her kom hen til skaldkisten for at finde elixier, der kan redde sine brødre. Han tager på sit skateboard, men han bliver nødt til at finde en, der kan vise ham vej. Der kom Mr. Big Dick. Mr. Big Dick. Help me. Hvad skal jeg gøre for dem? Der er de ekstra. Det kommer ud af. Mister, hvad kan jeg gøre for dem? Fik mig bare til elixieren. Hvad får jeg til gengæld? Et stort kys. Mine elskede. Så de var en smaster. Lige at kysse ordentligt. Love, love. Love, love, love. It was love at first sight. Hvad er den, hun synger? Jeg ved ikke, jeg har ikke hørt det sang før. You simply know that. Woo! Hvad er det sang der? Woo, dying to somebody. Den gik så lidt. Help me find the elixir. Woo! Mr. Big Dick, hjælp mig med at finde den der. Kæmpe i overgang. Vi var på teenageåren. Følg mig, min lille. Okay. Men det bliver ikke nemt. Der kommer mange udfordringer, kan du tro. Så gik vi til Las Vegas. Så var vi i Las Vegas. Så, hvor skal du komme? Det er godt ud som. Det er sikkert større ting der. Spille Martina, hvor er det? Ligesom fortæller. Spillemaskinerne var i gang. Las Vegas var på sit højeste. Hvad skal vi lade Vegas? Jeg skal spille. Og hvis vi vinder, ja, tro det eller ej, så får vi nøglen til skattekisten. Den er lukket. Harry Potter nøglen. Vinder vi noget? Nej. Der har vi godt nok tæt på. Det er det. Wow, vi vandt! Ja, hvor er det nu? Jeg kan ikke se. Jeg skal vel ikke engang. Det kan de samme med sig. Jo, det er sgu da det samme. Så kan de se dem. Prøv at se, der er 2 tænd. Det fik 3 klokker. Ja, for satan. Nu må vi få nøglen. Hvor er den? Der var den fremme. Nicky, hvor kringer jeg ikke nogen. Nicky. Det var sjovt, jeg ved nok. Nu kunne de 2 løsne svende drage videre i deres triple for at finde elixir. De havde nu fundet The Key, og de kunne nu gå ud for at finde skattekisten. Nej, nej, nej. Nej. Vi vandt! Ja, det er så dejligt startet. Så vort nej!
vores producer alligevel. Så stod det. Men så stod det den ud over det hele. Det er godt, du kan lade det. Så nu vil jeg spise noget af min kiks. Jeg har nøgne for den. Jamen, jeg kan godt spise noget. Det kan man godt. Så passer den stadig ind i nøglehullet. Nej, it's a magic kiks. Det er genialt. It tastes very godt. Ej, man kan bare tage den der. Hvorfor sige gud, men okay. Det er godt. Det er godt. Okay, vi Hvordan ordner man sådan noget gulv her? lægge en masse henover. Det har jeg gjort. We have technical problems. Jeg tager lige på begge sprog, så alle er sikre. We have technical problems. Sådan så! Wir haben eine Problem. und im Fransk. Vous ne focusiez avec moi. Yes! Jeg skal tage det op, Maria. Så forstår I det alle sammen. Og ser i de forskellige lande. Okay, så er det godt, Maria. Vi skal lige afslutte den her. Hvis der er nogen, der kommer og fortæller det. Jeg tror lige, Vous ne focusiez avec moi. Tekniske problemer er nu oprettet, og vi fortsætter vores følgen på de 2 løftes Svende og Kiksen. Så Nu kom de til de drog afsted ud i verden og mødte Swinging Heart. the swinging heart. The swinging heart. And then they asked her about because it was a her. Hvorfor snakker jeg engelsk? Okay, det Ja, hvis du vil problemer. Stop med det, fordi jeg ikke forstår i engelsk. Okay. The Then Swinging Heart. Loud ball. And we still talking English and you don't know why. Okay, we get... Nu er de kommet til... Se, der er kisten. Jesus. Please, only please the keys. The keys and the keys. Oh, bread. Ej, den er næsten. Nej, jeg har noget andet. Elixion. Elixir. We have the... Nu kan jeg til de andre. Vi kan overse. Det ligger her, det. Kom den, så du tror det. Her er Elixion. Mine små venner. And thank God. Nu levede de igen. Og det var kun på grund af The Swinging Heart. The skateboard. And the casino machine. Well, you never win something. And det er så. Det. Nu skal jeg tippe. Ja, nu er det nødt til at stoppe den.